Så har lastbilen været her med blomster, og der er helt fyldt op alle steder. Vi har fået lækre roser hjem, masser af hortensiaer, søde små muslinger med busløg, fuglebuer, bourgogneville, tvillingeblomster, eukalyptusser, akapantusser, petunia. Og ude bagved kan vi se Karoline, der ligger og lurer og gør det hele lækkert. Opstammet fuchsiaer, masser af sommerblomster, nilker, spanske margaritter, petunier, buskbom, campaloer, lavendel og engelske begonier og jasminer, sammenplantninger. Masser af ampler, og der er mange flere på vej. Vi har petunia sammenplantninger, violer, som holder lige til frosten tager dem. Herovre der har vi alle mulige sammenplantninger, både til ude og til inde. Vi har fået verbena hjem, phlox, dahlia, specielle begonier, opstartede Hawaii-blomster. Og herover der har vi alle mulige sammenplantninger igen. Med petunier og nelliker og spanske margaritter, små lækre cypresstræer. De populære høner er også kommet. Og herinde ved det afskårne har vi fået friske blomster hjem i dag. Vi får igen både torsdag og lørdag. Vi har bestilt blå roser hjem selvfølgelig. Holder du konfirmation, så kigger du bare forbi. Masser af røde roser. Og selvfølgelig også masser af buketter klar. Så har vi fået en lille sjov ting hjem. Smiley'er med små, hvad så er det hedder? Husfred, tror jeg det hedder. Så går vi lige over i den anden afdeling. Vi har også fået store verbena sammenplantninger her. Igen masser af ampler. Vi kan se Karoline ligger og gør terrassen klar, så vi kan byde på kaffe og kage på mors dag. Herinde i butikken har vi fået masser af grønne stueplanter hjem. Orkideer, roser, masser af chokolade og vin selvfølgelig. Der er også kommet orkidé-sammenplantninger, lækre bregner. Og herovre kan I se endnu flere orkideer. Og masser af stearinlys. Og så har vi selvfølgelig også den populære vanvidsnaps klar, som Gemalen han selv laver. Så skulle I få lyst til den, så kan vi også klare det. Det var lige hvad vi havde